Okay guys, så vi skal sneak out nu. Og det er ikke sådan rigtig sneak out, vi skal bare sådan ud af hende is, men det er lidt nøjeren. Okay, så jeg styrer kameraet nu. Ui, shit, man, det er mørkt. Okay, jeg lige noget på den spil, så skal jeg bare ikke. Okay guys, mig og Julia. Nej. Vi blev fucking bustet af ens mor, da vi var derinde. Så gik vi ind i lærerninger. Og så er der bare noget, så siger der bare sådan en rigtig dyb mand, der siger, bøh! Ikke? Og sådan det rigtig højt bøh, og det er sådan foran os, sådan et par meter foran os. Og vi bare sådan, vi skriger, ikke? Og det kan man også se på det seneste klip, jeg beholder det, for ellers er det ikke sjovt for jer, ikke? Men det er sådan, du kan se kugt ud på det der klip, ikke? Men nej. Ej, det var virkelig noget. Jamen, vi tisser sådan en bukserne en gang. Og det er no joke. No joke. Vi vil bare en fucking is. Vi fik aldrig den der is. Vi fik sikkert hele huset, vi kom bare sådan. Nej. Jeg troede, det var en, der var kidnappet.